Det er en fantastisk 1. maj, for det er jo i dag, at vi socialdemokrater kan ranke ryggen og sige, at Danmark er tilbage på sporet. Efter 5 år med modgang og snigende modløshed, så er der sket et stemningsskifte i Danmark. Og det betyder, at vi igen kan gå i gang med at investere i den velfærd, vi holder så meget af. Og det er kun muligt, fordi vi har truffet svære valg og gjort det hårde arbejde. Jeg er glad for, at vi kan bruge flere penge på de svageste ældre. På samme måde mærker vores børn nye tider. Vi har den laveste arbejdsløshed i 4 år. Bedre. Højere beskæftigelse. Ved I hvad? Det kan vi godt være bekendt. Vi socialdemokrater gør en forskel. For uden os ville det ikke være sket. Jeg kan godt mærke, at det ikke er alle, der har været enige hele vejen. Men vi skal fortsætte kursen. Og det er derfor, at vi har blikket stift rettet mod, at vi skal have gang i julen igen. For den bedste velfærd, vi kan give til mennesker, det er flere arbejdspladser. Der er ingen borgere, som skal parkeres i et beskæftigelsessystem, som bygger på en idé om, at de ledige selv er skyld i deres situation. Vi siger stop for meningsløs aktivering og ja til meningsfuld uddannelse. Over de næste år vil vi bruge 500 millioner på at sikre, flere mennesker får en uddannelse. Det betyder 16.000 flere, der får en uddannelse. Alle skal med. Alle skal kunne få fri og lige adgang, når de bliver syge. Det skal ikke være en CPR-nummer, men tværtimod. Det skal være en CPR-nummer, men ikke ens PIN-kode, man husker, når man skal til lægen. Håndtagene i Danmarks maskinrum. Vi parkerer ikke de unge på kontanthjælp. Vi sikrer, at olieselskaberne bliver beskattet ens. Vi sikrer, at det går fremad. Der er meget på spil i de kommende år. Vi skal holde fast. Og der er meget på spil, fordi Dansk Folkeparti og Venstre, de gerne vil fortsætte og være med til at køre Danmark i grøften. Dansk Folkeparti, de siger, at de havde et godt samarbejde med Venstre i 0'erne, men det samarbejde var ikke godt for Danmark. Og det kan godt være, at de synes, at det var sådan, men vi ved, at det ikke var godt. Vi vil gerne holde Danmark på sporet, og vi ved, at 2 ting optager Venstre. Det er skattelettelser og nulvækst. Det siger vi nej til. Vi siger nej til Venstres tvivlsomme skattelettelser og nulstilling af velfærden. Hvad så med Dansk Folkeparti? Jo, Claus Hjort, han har engang
gange sagt, at Venstre og Dansk Folkeparti har et stærkt værdifællesskab, der havde han ret. For hemmeligheden er, at Dansk Folkeparti, de bare er endnu et borgerligt parti. Hvem var det, der fandt på at halvere dagpengeperioden? Hvem var det, der var med til at give de største skattelettelser i nyere tid? Og hvem var det, som undlod at kæmpe imod social dumping? Det var Dansk Folkeparti. Og Dansk Folkepartis vigtigste mærkesag, det er, at Lars Løkke skal være statsminister. Med Dansk Folkeparti, der får man 2 for 1 netop Lars Løkke som statsminister. Kære alle, Danmark er et fantastisk land, som vi skal passe på. Krisen har været hård ved Danmark, men vi har sikret, at Danmark er tilbage på sporet. Den laveste arbejdsløshed i 4 år. Økonomien har det bedre end længe. Bedre muligheder for vores børn og unge. Flere nye arbejdspladser. Bedre omsorg for vores ældre. Uddannelsesløft til de ufaglærte. Og kære alle jer, der er kommet frem i dag for at høre Socialdemokraternes formand holde 1. maj tal. Det er dejligt at se jer alle sammen. Tak fordi I er kommet. Giv en god 1. maj.